Hvad er det, der går og går, men aldrig kommer nogen vegne? Tiden. Man undrer sig over, hvorfor den gider blive ved med at gå. Det er heller ikke sikkert, den gider det, men den har ikke noget valg. Tiden går hele tiden og i samme tempo. Sådan er det bare. Men hvad er tid, og hvor mange findes der? Det er et godt spørgsmål. Der er i hvert fald mere end én, for der er både nutid, datid, fremtid, og der er også de fire årstider, og der er sikkert mange flere. Tiden kan man stole på. Den er der hele tiden. Når vi spiser, når vi sover, ja selv når vi er i bad, kan vi ikke blive fri for tiden. Men bare rolig, den ser ingenting. Den går bare dag ud og dag ind i det samme tempo. Eller gør den, for jeg har da tit hørt folk sige, at tiden løb fra dem. Nu er jeg her. 12.748.320 minutter gammel, svarende til 24 år og 3 måneder. Hvor blev alle de minutter af, og kan vide, hvor mange af dem jeg egentlig kan huske? Hvordan er jeg endt her? Hvordan er man blevet den, jeg er? Jeg er kreativ, det får jeg tit at vide, men hvordan er jeg blevet det? Jeg husker tydeligt det store hvide hus i Brøndshøj, hvor jeg boede med min mor, far og lillesøster. Det var her, jeg trådte mine barnesko. Jeg kan huske den ovale stue, hvor min søster og jeg lyttede til min fars gamle LP'er, eller skrullede med på Ronja Røverdatter. Senere lærte min søster at spille guitar, og jeg sang til. I haven var der en hule, forbudt for voksne, og et magisk træ. Stammen var helt hul, så man kunne gemme ting i, og det gjorde vi. Vi var jo tingfindere. Jeg var glad for at gå i skole. Især var jeg glad for billedkunst og håndarbejde. Men det bedste var alligevel fritiden. Jeg skulle prøve det hele. Svømning, kor, blokfløjte, tegning, hiphop, spider. Men til sidst faldt min kærlighed på håndbold. Jeg brugte mange timer i hallen hver uge. Både før, under og efter træning. Der var ture til Italien, stævner, krammermarkeder. Jeg var hjælpetræner, og mine bedste veninder har jeg mødt i hallen. Efter 10 år var der dog andre ting, der trak. Jeg var færdig med folkeskolen, var startet på HF, og festerne og fyrene begyndte at fylde mere og mere, og håndbolden blev lagt væk. Jeg vidste ikke, hvad jeg ville, når jeg var færdig med min HF, men det tog jeg ikke så tungt. Jeg levede livet og nød hvert minut. Da eksamenerne og festerne var overstået, stod jeg med huen på og et eksamensbevis hver prale af. Men jeg vidste stadig ikke, hvad jeg ville, og panikken begyndte at melde sig. I mellemtiden var jeg flyttet hjemmefra til en lejlighed på Bryggen. Den var ikke særlig stor, men det var min, og jeg elskede den. Det kom bag på mig, hvor dyrt det var at flytte hjemmefra. Hos mor og far var skabene altid fyldte, og man løb aldrig tør for toiletpapir. Men ude i den virkelige verden var tingene anderledes. Det var ikke altid sjovt, så jeg besluttede mig for at tjene nogle penge. Jeg arbejdede som selvstændig børnepasser i et år, men jeg måtte videre. Jeg var blevet ældre, og de fleste på min alder var allerede i fuld gang med en uddannelse. Det fine eksamensbevis skulle udnyttes, så jeg startede på RUC og syntes egentlig, det var spændende. Men da jeg efter et år kiggede mine noter igennem, kunne jeg godt se, at min lyst til at skabe ikke længere kunne undertrykkes. Nu var jeg for alvor frustreret. Skulle jeg fortsætte på RUC, selvom jeg udmærket var klar over, at det ikke var den vej, jeg skulle? Jeg var trods alt fyldt 23 år, og de første veninder var allerede ved at afslutte en bachelor. Mor og far var altid klar med gode råd. Efter mange snakke og overvejelser, blev jeg enig med mig selv om, at livet er for kort til at lave noget, man ikke brænder for. Så jeg sadlede om, og inden længe stod jeg i kantinen på KTS og ventede på at få at vide, hvilken klasse jeg skulle gå i. Jeg havde fået en kvoteplads på mediegrafikuddannelsen og kunne ikke vente med at komme i gang. Efter et år på uddannelsen er jeg stadig lige så begejstret. Jeg kan mærke, at jeg laver det, jeg brænder for. Knuden i maven og frustrationerne over at blive ældre uden at vide, hvad jeg vil og hvor jeg er på vej hen er væk. Jeg bor i en lækker lejlighed med min dejlige kæreste. Jeg har de bedste veninder, man kan ønske sig. En skøn familie og i gang med min drømmeuddannelse. Uden afstikker, dårlige valg, gode venner, ambitioner, tab, sorg, frustrationer, kærlighed og alle de andre små ting, der får en til at stoppe op og tænke, var jeg aldrig nået hertil. Jeg var ikke blevet den, jeg er i dag. Jeg havde ikke været mig, og det er jeg glad for at være. Jeg er nu 12.748.324 minutter gammel og har endelig fundet min hylde, så tiden kan bare komme an. Mig kan den ikke løbe fra.